David, du er kommet fra Journalisthøjskolen til DR. Hvordan oplever du det? Det har været super fedt at komme ud i virkeligheden. Det er sådan set derfor, jeg begyndte på Journalisthøjskolen, fordi du kan få så lang praktikperiode. Nu skal jeg have 1,5 år herovre i virkeligheden på DR, og det er jeg egentlig super glad for. Det passer meget bedre som person, fordi at du har lidt mere, hvad skal man forklare, du har et lidt mere åben miljø kontra det du har på skolen. Der går du sammen med nogle elever, I går og hygger, og det er sjovt, og man læser nogle bøger og sådan noget, men her er der kommet over og møder folk, der hele tiden arbejder eller har arbejdet med det rigtig længe. Så der er en masse erfaringer, du kan trække på at lære af. Udover at være kommet over, så er det bare fedt at komme ud og prøve. Altså, der er så mange ting, jeg gerne vil prøve, som man har hørt om over på skolen. Som man er blevet fortalt om, sådan er det, sådan skal I gøre, det skal I huske. Og så kommer du ud, og så opdager du, at nogle af tingene er, som de har sagt, andre ting er på ingen måde, som du har lært det. Og det er sgu bare rigtig lækkert. Jeg synes selv, at man vokser med opgaven hver dag, hvis du gider. Hvis du har mod på at prøve noget nyt hele tiden.